husk at like alle mine film herude på YouTube med min lille søde hundevalp Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det. Nu ser det ud, som han sikker holdt op. En lille hundevalp. Bølle. Sikke. Det gør sådan der.